Jamen, jeg hedder Simon Doos og er 44 år, og jeg har arbejdet som skolelærer på Blågård Skole. Jeg ønsker at hylde Rune Utzon Frank. Altså, jeg har gennem mit arbejde mødt en del projektmedarbejdere, initiativtagere og velmenende mennesker. Men Rune er en liga for sig selv. Han er sådan indbegrebet af en engageret ildsjæl. Han kan forbinde og samle mennesker, inkludere det udsat. Og det specielt ved ham, det er, at han gør det hele med det der sædvanlige smil, han har, og sådan en naturlig lethed. Siden august 2011 har Rune og The Gonga Project haft et fast hold på Blågård Skole. Altså, jeg tror, at de børn, der går til capoeira, har fået mere selvtillid og bedre selvværd et eller andet sted. Og det er noget, der smitter i deres hverdag. Altså, det er noget, de kan bruge fagligt, men også som individer. Det er ikke kun børnene, der bliver påvirket. De voksne rundt omkring bliver også inspireret af deres arbejde. Jamen, jeg føler, at Rune og The Gonga Project har gjort, at jeg får også lyst til at give noget. Så det er på en måde meget inspirerende. Jamen, jeg tror, Rune og de andre i The Gonga Project er træt af den ligegyldighed og den kynisme og den kølighed, der er i samfundet, og de vil bare give kærlighed. Rune er en rollemodel for os alle. Jeg mener, at København og københavnere alle byer har brug for sådan en person som Rune. Jeg synes, vi skylder de mennesker, der gør en forskel. Vi skylder dem en skulderklap. Vi skal lære at være mere tolerant og kærlig og åben over for hinanden. Det kan Rune lære os.